Goddag og velkommen til Saunders Point. Det her er det næste episode uden skal være. Og vi har været inde på hylden og finde noget, lad os bare kalde det lidt mere tilgængeligt. Vi har fundet en Hugglo, og hvad hedder modellen? 103 DE. Og det er faktisk et respektivt fint gevær. De ligger lige under 10.000 kroner, og du får hele pakken hos Hugglo. Du får rent faktisk et ægte valnødtræ. Det er jo lidt unfair. Hugglo, det er tyrkisk, og i Tyrkiet, der gror valnødpinden jo bare lige ude i baghaven. Så man får faktisk noget meget, meget pænt valnød på en Hugglo haglbøsse. Og det her, det er jo deres helt standard. De laver også nogle lidt federe sportsmodeller, hvor du virkelig får noget pænt skæftet træ, hvor der kan Barata godt pakke sammen, og Browning for den sags skyld. Den her lille dame, det er jo deres jagtmodel i Black Edition. Og de laver også en blank, hvor at baskylen den er lavet i blank. Som sagt, du får det hele. Du får chokes, du får selvsikring, du får løbsvælger, single trigger, alt det hjertet begærer. Og så får du jo, altså, man kan godt mærke, at det på nogle punkter er gået lidt stærkt på fabrikken. Men ved du hvad, når det her gevær, når det har sagt bang ud ved mundingen, og lerdugen går i stykker, så er det lige meget om der står Perazzi eller om der står Hugglo. Fordi det virker lige godt, man skal bare pege det rigtige sted hen. Og de har virkelig stået tidens tand. Der er solgt afsindig mange af dem, og de fejler sjældent noget. Der kan være nogle små histerpister, som man så lige får fikset, men så kører det også. Og jeg synes sgu egentlig, de har kælet for detaljen. Du får fuld facetslippet udtrækker og kammerflader og som sagt ægte valnødtræ, modsat andre, der kører med FX Wood, som jo bare er sådan noget billig gøjl. Og næste Hugglo, de kan, som meget få overhovedet ikke gider bøvle med, det er, at de laver faktisk en True Links. De laver en over-under, hvor hele mekanikken indeni er spejlvendt, så din toplukkenøgle åbner rigtigt for en venstrehåndet skytte, og kolben er bøjet venstrehåndet og det hele. Altså, lige på stående fod, der er det stort set kun Browning, jeg kan nævne, der kan gøre det. Barata gider ikke at lave det af en eller anden årsag, på trods af, at de godt kunne spejlvende mekanikken. Men prøv, det kan du få under 10.000 kroner på en Hugglo. Så hvis man er linkskytte og skal bruge et ægte linksgevær, så er Hugglo virkelig noget, man skal have med på radaren. Jeg synes sgu, de gør det godt. De kommer selvfølgelig med forskellige løbslængder. Det her, det er en 71'er. Ja, det ligner sgu en 71'er. Fint gevær. Virker fint. Skyder fint. Ja. Igen, valnød for fanden. Det er der altså langt imellem nu om dagen på billigere gevær. Tak fordi I så med. Rigtig god weekend.